Velkommen til en omgang Mød Selskabet. I dag der har vi besøg af det børsnoterede selskab Konsolidator. Vi skal i dag høre om et cloudbaseret software, som bruges til konsolidering og rapportering, og det kommer vi til at høre meget mere om. Mit navn det er Torben Willumsen. Jeg er jeres vært, og med mig i studiet har jeg Claus Finderup Grove, og jeg har Jack Skov, begge fra Konsolidator. Og som altid, så er der mulighed for at stille spørgsmål i chatten på Facebook og Facebook. Jeg skal samtidig også sige, at præsentationen i dag er jo ikke en anbefaling fra Dansk Aktionærforening, men det er derimod jeres mulighed for at lære selskabet at kende og stille spørgsmål. Lige til at starte med, velkommen til jer begge. Tak for det. Hvordan er det gået det sidste års tid? Jo, jeg synes, det er gået godt. Vi er travlt, ja. Som bare pokker. Så vi er jo vokset meget, ikke? 74% det seneste år, og det gælder jo ikke bare toplinjen. Det gælder jo også på udvikling og på medarbejdere og onboarding og flere kunder og mere compliance. Så der er rigtig, rigtig meget at se til. Men all in all, positivt og rigtig sjovt. Det lyder godt. Jeg ved, I har en præsentation med. Skal vi starte den, og så bagefter kan vi tage nogle spørgsmål? Meget gerne. Tak. Tak fordi I måtte komme, først og fremmest. Vi er jo en software as a service virksomhed, og det vi skal igennem nu her, det er en præsentation, hvor vi lærer lidt om vores software, sådan så I forstår, hvad det er, vi laver, og sammen, hvad er det for nogle nøgletal, som vi kigger ind i. Og så også lidt om vores strategi til sidst. Den første, den kan vi gå hurtigt over, det er sådan en disclaimer, at nogle af de ting, som I vil se her i præsentationen, det er selvfølgelig ting, hvor vi prøver at kigge lidt ind i fremtiden, og det er selvfølgelig behæftet med væsentlig usikkerhed, så det er vores disclaimer. Ja. Vores agenda, som jeg lige kort sagde før, vi vil fortælle lidt om vores system, vores software, hvad er vi for en virksomhed, og så kigge lidt ind i vores Q3-resultat, som vi kom med for et stykke tid siden, og så ind i, at vi er en vækst-case, og så lidt om vores strategi going forward. Det er det, som vi skal fortælle om lidt her i dag. Yes. Konsolidator, vi er et cloud-baseret finansielt konsolideringssystem. Jeg skal nok forklare, hvad det helt præcis betyder. Men sådan overordnet betyder det, at vi er et system, som ligger oven på bogføringsselskaber. Og det betyder, at der ikke er noget lande-specifikt i vores software. Men grundlæggende så er vi et system, som ligger en masse koncernregnskaber sammen, og det kan vi gøre i hele verden. Og det er også derfor, som I kan se på præstationen til højre, at i dag der er vi repræsenteret i 17 lande. Og det forventer vi selvfølgelig, det vokser. Nu kan jeg se, at vi har lige fået en kunde i Irland i dag, så nu er vi allerede oppe på 18 lande. Så det vokser stille og roligt derudad. Yes. Nogle af vores de nøgletal, som vi måler os selv på, det er jo inden for SaaS, der er det meget det, der hedder ARR. Så det kommer I til at høre om en del gange i dag, og det står simpelthen for den årlige tilbageværende indsigt, du får fra en kunde, du genererer. Og vores gennemsnitlige indtægt fra en kunde, det er 5.000 kroner per måned. Det svarer til omkring 60.000 kroner om året. Og indtil nu, som I kan se, da vi kom med vores Q3, der lå vi på 12 millioner kroner. Det er selvfølgelig et nøgletal, som er super vigtigt at have med, når man ser på virksomheder som os. Og så det tal, der står nede i midten på anden række, det hedder 2,2. Det er det nøgletal, der hedder CAC over AR. Det er også et nøgletal, der er vigtigt at forstå, og det vil vi komme lidt mere ind på senere i præsentationen. Yes. Nå, hvad er det så, finansiel konsolidering det er? Og hvis vi starter med at kigge på figuren til venstre, det er egentlig det, vi gør. Og sådan helt basalt det, vi gør, det er, at vi lægger datterselskabsregnskaber sammen til et koncernregnskab. Og det er på den ene side en super, super kompleks regnskabsteknisk opgave, hvor der er en masse forhold, man skal forholde sig til. Det kan være omregning af valutakurser, hvis du har nogle amerikanske og kanadiske datterselskaber, som vi har her, som skal omregnes til nogle danske kroner. Det kan være nogle intercompany-transaktioner. Hvis selskaber handler med hinanden, så skal de elimineres, så de ikke fremgår af et koncernregnskab. Og det kan være en masse andre ting, der gør, at det med at lægge de her tal sammen, det er sådan ret kompleks. Men når det så er sagt, når det er gjort, og man har fundet en maskine, som vi har til det, så er det så omvendt det samme i alle lande. Vi siger populært, at 2 plus 2, det giver 4 i hele verden. Og det er egentlig det, vores system gør. Det har en super kompleks algoritme til at lave de her koncerntransaktioner eller koncernomregninger. Men igen, det er fuldstændig ligegyldigt for os, om vi bruger i Sydkorea, eller man bruger det i Danmark. Det er principperne omkring konsolidering af det samme. Så det er det, vores system gør. Og så prøver lige at kigge over til højre.
der kan man se det her K her. Vi er jo kun en del af en koncernregnskabsfunktions samlede processer. Vi indgår i en finanskoncerns software portefølje, hvor at oppe i venstre hjørne i den figur til højre, der kan man se de ERP-systemer, bogføringssystemer, som virksomheden bruger. Det er der, de laver alle deres bogføring og deres daglige transaktioner der. Og så en gang om måneden, så bliver de tal uploadet til Consolidator, og så laver man så selve konsolideringen inde i vores system, og så smider man så tallene videre til der, hvor man nu præsenterer de her tal, koncernregnskaberne, til sin ledelse, til sin bestyrelse, til banker og til investorer, hvem der ellers vil se den. Så vi er et element inde i regnskabsfunktionen. Og I kan se, at vi har noget sådan en cirkel, der hedder Collect, Prepare, Present. Og det er ligesom den måde, som vi bygger vores værdiskabelse også, at der er evnen til at få tal ind i vores system. Det er Collect, evnen til at bearbejde dem, det er Prepare, og så evnen til at sende dem videre til, hvor man nu præsenterer typisk Excel, hvor man så præsenterer sine tal. Så det er egentlig det i en nutshell, i en nødskal, som Consolidator vi gør. Vi bliver ofte spurgt, om vi har nogle konkurrenter, og det har vi naturligvis. Det, der er specielt for os, det er, at vi kan ikke rigtig blive puttet ned i en kasse med de andre, der er på markedet. Nu, jeg vil ikke gå dybt ind i de type konkurrenter, vi har, men der er ingen tvivl om, at klart den største konkurrent for os, det er Excel. Langt de fleste af de koncerner, som vi prøver at overbevise om, at Consolidator er smart, det er nogen, som laver deres konsolidering i dag i Excel. Men der findes også andre konkurrenter derude. Der er nogle af de større bogføringssystemer, det der hedder ERP-systemer. Der er nogle af dem, der kan konsolidere. Der findes også BI-systemer, som har lavet en konsolideringsmotor, sådan så de også kan konsolidere i det. Og så findes der de helt store konsolideringssystemer, dem som hedder CPM-systemer, som står for Corporate Performance Management. Dem er der også nogle af derude. Men den måde, som vi gør det på, og den måde, som vi tænker det på, dem ser vi ikke så mange af derude. Så vi er sådan lidt den anderledes dreng i klassen. Og det er vi selvfølgelig både stolte af, og vi tror jo på, at den måde, som vi nu gør det på, det har en stærk fremtid. Lige for at se en af vores kunder, som er sådan en klassisk kunde for os, det er Zealand Pharma's, og den har vi selvfølgelig taget med, for den tror vi mange af jer kender. Det er en børsnoteret virksomhed, ligger ikke fysisk ret langt for os ude i Søborg. Men det er en virksomhed, som er børsnoteret, har en omsætning på de her godt 300 millioner kroner, og tidligere gjorde det i Excel. Og det her med at lave konsolideringer i Excel for en børsnoteret virksomhed, det resonerer bare ikke særlig godt med de compliance-krav, der er ved at indlevere kvartals- og halvårs- og helårsregnskaber til børserne. Så derfor så passer vi bare rigtig godt til de type virksomheder, som er komplekse, har nogle compliance-krav, men måske ikke føler, at de vil betale så meget, som de større konsolideringssystemer koster, samt det at have et system som vores, som er relativt simpelt, samt er i cloud. Der er der en rigtig, rigtig mange, som jeg synes, det er fremtidens måde at gøre det på, og der er Zealand Pharma så en af dem. Når vi kommer senere hen i præsentationen, så vil vi høre nogle forskellige ord, og altså, jeg vil lige starte med at sige, at vi har ét produkt, eller én løsning, men den løsning, den kan bruges af forskellige kundetyper, som vi sådan i traditionelt forstand kalder, vi har tre forskellige produkter. Det er sådan lidt mere et marketingsfif, fordi det er fuldstændig det samme. Vi har ét software. Men det software, Consolidator, nogle gange kalder vi det også Consolidator Classic, det er det, vi sælger klart mest af. Men revisorerne sidder også ofte og konsoliderer i Excel, og der kan de så også vinde noget, både noget tid og få noget højere kvalitet ved at bruge vores system. Og så er der en masse revisorer, som laver månedsregnskaber for deres kunder, og det er det, vi kalder CAS. Så software er det samme, men det bliver brugt af tre forskellige kundetyper. Så går vi over til Jack. Yes. Jeg vil præsentere nogle tal fra vores kvartalsrapportering, og som kom ud her den 27. oktober. Vi starter lidt med nogle af vores highlights. De er taget fra vores rapportering, og der kan man se dem. Så jeg skal ikke sige så meget, ikke andet end at vi fik kapital igen. Det er så tredje år, vi har fået kapital fra børsnoteringen og sidste år, og så har vi fået et konvertibelt lån her i september måned. Herudover så skete der i tredje kvartal, at Michael Mosgaard Andersen udtrådte af vores bestyrelse. Her er der så en masse tal, som også er fra vores kvartalsregnskab. Det er kort vil nævne, som I kan se i allerøverste linje.
Der står der ARR growth of 51%. Det står også længere nede på oversigten, og vi kan se, at det siger 51%. Det er en beregning, som går fra år til dato stigningen, så vi er steget fra 8.000 ultim eller starteråret til 12, eller 8 millioner starteråret til 12 millioner ultimåret, dermed 51%. Omsætningen er steget allerøverste linje med år til dato omsætning på 8,6 millioner, hvilket er en stigning på 80% for året. Og det deler sig nogenlunde ligeligt, den omsætning mellem vores abonnementer og vores onboarding. Så kommer vi lidt ind i vores lidt nøgletal. Og vi vækst på alle markeder, som der står øverst oppe. Lige forklare lidt om grafen, som viser vores ARR 31.12.2020 og 19 og 18 og så videre, og så viser den per 30.9.2021. Og vi er så det var ARR 12 millioner i alt per 30.9. Vi er så steget, det er procenterne, 74% per 30.9. Og det er en year-on-year beregning, det vil sige stigningen fra 30.9. sidste år frem til 30.9. i år, og det er de andre beregninger. Så den viser lidt to forskellige ting. Vi ser vækst, som I kan se, er farverne, indikerer hvad markedet er. Danmark er den blå, Svinofin, som vi kalder det, Sverige, Norge og Finland, det er den brune, og så har vi UK på den røde. Og I kan se, at Danmark og Sverige, det Danmark og Sverige, Norge og Finland, det kører rimelig godt, og der er vækstet, og det er så det, vi håber på, eller det vi regner med, at England også kommer til, nu når vi fik en country manager her per 1. januar 2021, så ser vi samme trends, og det samme med DAC. Går vi lidt videre, så er der to grafer her, som nogle af de nøgletal, som vi måler på, og lad mig forklare. Start med at forklare den øverste. Claus var lidt inde på det. CAC, Customer Acquisition Cost, det vil sige, hvad omkostninger bruger vi, inklusiv lønninger på vores salgs- og marketingsomkostninger. Og hvor lang tid tager det i forhold til den ARR, vi får hjem og hive hjem. Og når der så står 2,2 i den søjle til højre, jamen, så betyder det, at det tager 2,2 år. Og ligesom få dækket de omkostninger. Den er selvfølgelig delt op af forskellige vores fire lande. Og hvis du tager Danmark og Sverige, jamen, så ligger den helt nede på 1,5. Det vil sige, at det tager halvandet år at dække de omkostninger, hvorimod at England og DAC, som lige er i opstarten, der tager det lidt længere tid, fordi vi skal investere i at få medarbejdere og få bygget vores salgspipeline op. Går vi ned i churn? Churn er et ord inde i SAS-terminologien, som betyder, hvor mange stopper i med at bruge vores software. Det regner vi på et rullende 12 måneders gennemsnit. Og som I kan se, så er det beregnet, og den er lidt stigende i Q3 21 til 2,9%. Vi håber, vores mål er hele tiden at holde det under 5%. Og den har været stigende, desværre, men der kommer flere og flere kunder til, og flere onboardings. Og det er under onboardingen, som det går galt, får du ikke startet dem op ordentligt. Ligesom dit fitnessabonnement, som alle i december starter i 1. januar. Og kommer de ikke i gang, jamen så på et eller andet tidspunkt, så stopper de med at bruge det. Og så stopper med at betale. Og det er også lidt det, vi ser ind i. Har kunden ikke tid til det, så har vi lidt udfordringer. Det er grunden til stigningen. Vi har mange flere onboardings, og der er flere af dem, der desværre går galt. Men heldigvis ikke alarmerende, men det er der, hvor vi er. Så vil jeg kaste bolden videre til Claus omkring strategien. Yes. Det er, når man ser på en virksomhed som os, både for os som prøver at drive virksomhed og drive vækst, men også jer som investorer, som kigger på den, så er der selvfølgelig et område, som er super, super relevant, når man diskuterer strategi, og det er, hvor stort et marked man kigger ind i.
Og vores marked, det er rimelig stort, men det er jo ikke så stort som et ERP-system, hvis man prøver at sammenligne med det. Altså, så stor er vores marked slet ikke. Så prøv lige for at give en illustration af, hvordan vi kigger på vores markeder. Så har jeg taget tallene med fra Danmark. At der er cirka, prøver jeg lige at beskrive, hvad der står op i den øverste række. Der er cirka 1,6 millioner virksomheder i Danmark. Og de her tal, de er så et par år gamle, men det er for at vise princippet. Og ud af de 1,6 millioner virksomheder, så er der 38.000 koncerner. Langt de fleste af de her koncerner her, det er jo nogle meget, meget små koncerner, som måske bare har et datterselskab. Så de er ikke så relevante inden for consolidators sammenhængen. Og ud af de her 38.000, så er der så 6.000 koncerner i Danmark, som har mere end 4 datterselskaber. Og så begynder vi så at ryge ind i consolidator spacet. Men igen, rigtig mange af de her 6.000 koncerner, det er fuldstændig ukomplicerede koncerner, som er relativt let at gøre i Excel. 3.000 af de her 6.000 koncerner, eller de 38.000 koncerner, de skal aflægge et officielt koncernregnskab. Og så begynder der lige pludselig at være noget troværdighed og noget korrekthed i at aflægge et koncernregnskab, og så ryger du rigtig meget ind i vores verden. Og det er faktisk de 3.000, som står her, så det er dem, som vi jagter og kigger efter. Men inden for de 3.000 her, der er der 1.000 koncerner, som ligger lige i det, som vi kalder vores sweet spot, som er en omsætning på 300 millioner kroner under, og som har et datterselskab i udlandet, sådan så der er en valutakurskompleksitet. Det er det, som vi kalder vores sweet spot, hvor vi har meget begrænset konkurrence. Og af dem, jamen der kan I se, der i Danmark, der har vi 105 kunder, det svarer til 10% af det marked, og på samme måde kan I så se i de markeder, hvor vi er direkte aktive med sælgere, og det, som hedder BDM'er, som laver mødebookning. Der kan I se, at det marked i DAC, det er række nummer 2, Tyskland, Schweiz, Østrig, og række nummer 3, det er det, vi kalder UKI. Og så i Svinofin i det sidste, der er der samlagt 28.000 koncerner i vores sweet spot. Altså det svarer til de 1.000 i Danmark, og der har vi jo så 173 kunder af dem, så det er selvfølgelig stadigvæk en forsvindende lille procentdel, så der er stadigvæk rigtig, rigtig meget plads til os på de her markeder her. Når vi så kigger yderligere, så segmenterer vi også vores kunder i hvad vi går efter. Og hvis vi kigger på figuren til venstre, hvor der står consolidator, deler vi sådan set op i to eller i tre grupper, små, mellem og store. Og der er nogle megatrends ude i de her finansfunktioner, der gør, at det er forskellige elementer, vi kigger på. De små af dem her, det er dem, der er, jeg vil ikke sige, de mest interessante for os, men det er der, hvor vi har mindst konkurrence. Så der kigger vi rigtig meget på, hvad er det, de her mindre koncerner, de kigger efter. Og de kigger rigtig meget efter at få data automatisk over i Consolidator, få det processet hurtigt og nemt ind i Consolidator, og så få dem over i noget BI-værktøj eller noget andet, sådan, så de kan lave nogle fede, flotte rapporter. Så hele den der med at trykke på en knap-tankegang, og så kommer hele dit koncernregnskab ud, det er meget det, de kigger på. Det er den ene ting. Det andet element, det er, at de kigger også rigtig meget på, at de gerne vil prøve vores software gratis. Og det kan vi altså ikke i dag. Så det er noget af det, som vi bruger ret mange udviklingskræfter på, for at komme hen til, at vores kunder de kan prøve vores software selv og gratis. Fordi så kigger vi ind i et virkelig, virkelig interessant, kæmpe marked, hvor at vi kan komme ud og række ud til nogle kunder og sige, bare prøv vores software, I får lov til at prøve det en måned eller to. Kan I lide det? Så kører I videre. Så det er super interessant. Det kigger vi meget ind i de små. I de store koncerner, der er det meget funktionalitet. Der er rigtig mange, eller der er en del større koncerner, som kigger i noget on-premise software i dag, som så gerne vil se på noget cloud-baseret. Og der kræver det så, at vi har noget mere funktionalitet, før vi kan supportere den gruppe. Yes. Vores lige kort om en strategioplæg, som Jack kort var inde på, så kan I se ude til højre, at det, at vi sælger mere eller mindre alle vores produkter, det er direkte salg. Altså en sælger prøver at få et møde og har et salgsmøde og prøver at se, om vi kan overbevise dem om at bruge Consolidator. Det er ligesom det, vi også gik på, var vores strategi dengang, vi gik på børsen tilbage for 2,5 år siden. Det var det, der skulle ud og vise sit værd. Det er det sådan set stadigvæk, men der er sket meget siden i verden, og der er kommet andet ting. Lige omkring vores IPO, altså der var tanken jo, at vi skulle i gang Danmark, Sverige, England og Tyskland, og det er det sådan set stadigvæk. Men Danmark og Sverige kører egentlig fint derudaf, men England og DAC har vi haft store udfordringer med, blandt andet på grund af, at vi har svært ved at finde kvalificeret arbejdskraft. Så England er på plads, Tyskland er sådan semi på plads, kan man sige. Så vi forventer selvfølgelig stor vækst på det engelske og det tyske marked, og hvor Danmark og Sverige sådan bare skal fortsætte. Så de her omkostninger for at få en kunde, de der CAC,
De er nede på et niveau, som vi synes er acceptabelt for Danmark og Sverige, men er selvfølgelig for høje i England og i DAC, fordi vi investerer, uden at de har genereret det fornødne salg i nu. Yes, så fremtiden. Nu meget kort om fremtiden, nu er der ikke så lang tid tilbage igen. Der er rigtig, rigtig meget interessant ude i fremtiden, hvoraf at det, der er mest vigtigt, det er faktisk det, der foregår lige omkring Consolidator, og ikke så meget inde i Consolidator. Det, som vi kalder collect data, og så også det, som vi hedder at vise data bagefter. Der sker rigtig, rigtig meget der, sådan så vi både kan ramme et bredere marked, men også kan man få noget mere opsalg til eksisterende kunder. Lige i dag, der sælger vi et produkt til vores kunde, og så er det kun det, de betaler. Der vil vi i fremtiden gerne have en større palette af ting, vi kan tilbyde, sådan så vi kan opsælge til vores eksisterende kunder. Så det er meget det, der sker på produktsiden. På salgssiden, jamen der kører vores direkte salgsmodel. Den kører fint, som sagt, i Danmark og Sverige. Vi skal også nok få den op at køre i England og Tyskland. Det er vi ret fortrøstningsfulde med. Men skal vi op og have rigtig, rigtig høj vækst i hele verden, jamen så skal vi op og ride på ryggen af nogle internationale, globale partnere. Så det er noget af det, vi bruger rigtig meget tid på. Hvordan kan vi etablere nogle samarbejdsaftaler med nogle globale ERP-systemer for eksempel, eller nogle globale revisionshus, der kan hjælpe os med at skalere ud i hele verden. Det er meget det, som vores strategi går ud på fra nu af, og så også ind i 2022 og 2023. Kort om vores expectation, det vil jeg ikke sige så meget om, de står i vores årsrapport fra sidste år, og det er stadigvæk dem, som vi forholder os til, at vi forventer at komme ud i år med et ARR på omkring 13,5 til 15, og forventer fortsat de der 70-90% vækst i de næste to år. Sidste slide. Why invest in Consolidator? Jamen, vi er en af de ting, som der skal til, før det kan blive en god succes. Vi har et produkt, der er internationalt skalerbart. Vi har begrænset konkurrence nede i, specielt nede i det små eller lave marked. Kommer vi op i markedet, så er der større konkurrence. Meget lav churn, 3%, selvom vi synes, det er højt, fordi det kommer fra et lavere niveau, så er det stadigvæk betragtet som meget lavt. Og så har vi den her recurring revenue model, så vi sikrer med lav churn, at vi har en indtjening også i fremtiden. Tak for det. Tak for præsentationen. Jeg vil straks hoppe lige over et par spørgsmål. Og for at blive lidt ved det her med væksten, så kan man jo sige for jeres case, så det her med væksten er det, der har afgørende betydning for jeres succes fremadrettet. Og det er vel ikke helt forkert at sige, at måske væksten er gået lidt langsommere, end man oprindeligt havde planlagt. Nu har du selv været inde på det, jeg kan også læse ud af regnskabet, at på det engelske marked, der har det taget tid at finde en landeschef og få gang i salget. Og i Tyskland, der er det heller ikke gået specielt stærkt. Er der nogle yderligere kommentarer til, hvordan at væksten, vi skal have tiltro til, at væksten, der kommer lidt mere fart på den fremadrettet? Ja, det er fuldstændig rigtigt, som du siger. Altså, England har taget meget længere tid end forventet, og DAC har også. Der er faktisk et tredje element. Vi var mere optimistiske omkring vores revisionsprodukt, som vi havde regnet med at komme meget hurtigere ud. Vi har stadig kun én kunde på audit, det er PwC Danmark. Det er selvfølgelig en stor og en flot kunde, men vi havde håbet på, at der er kommet meget mere gang i audit. Så det er ligesom de tre elementer, som på ingen måde er gået, som vi havde håbet på. Alle tre elementer, de indikerer, at det skal nok komme. Audit, specielt vores auditprodukt, har stor, stor interesse fra England. Så vi forventer rigtig meget i England på auditproduktet, og så som sagt, så forventer vi også, at UK og DAC på den direkte salg nok skal komme op i kadence igen. Så vi er stadigvæk lige så optimistiske, som vi var under IPO'en. Derudover er vi blevet mere optimistiske omkring de her cloud ERP-systemer, altså hvor der er en rigtig godt resonans mellem os og dem. Så kan vi komme op og ride på ryggen af dem, så er det, vi kan få en betydelig højere vækst, end vi ser i dag. Men kan man vente om at sige, at I måske er i gang på alt for mange markeder på én gang, i stedet for måske at koncentrere om nogle færre markeder? Super godt spørgsmål. Vi var jo i de her 17 lande, som jeg så stolt sagde tidligere. Og altså det, man skal forstå med vores produkt, det er, at vi sælger det faktisk kun aktivt i de her fire markeder. Danmark, Sverige, Tyskland og England. Det gør vi kun. Alle de omkringliggende markeder. Det er simpelthen en kunde, der har googlet os, fundet os, skrevet en sms eller ringet til os, må vi få se jeres produkt. Og igen, så fordi vi ikke er landeuafhængige, så hvis nogen fra Dubai ringer og siger, at de gerne vil se vores produkt, så kan vi lige så godt vise dem det. Vi sælger online, og vi onboarder online. Så det er ikke noget med, at hverken jeg eller Jacks afdeling skal rejse til Dubai. Så på den måde, et salgsmøde for os i Dubai er lige så godt som et salgsmøde i Køge. Bare de taler engelsk, så er vi egentlig, så er vi egentlig happy. Så det, der hedder inbound, det tager vi gladeligt imod i hele verden. Prøv lige sådan at blive lidt stadigvæk i det samme område. Hvordan finder I en balance mellem, hvor meget I skal vækste, og hvor meget der skal være nede på bundlinjen? Fordi også som investorer, vi kigger jo selvfølgelig også meget efter bundlinjen, og vi også gerne vil investere i virksomheder, som
i den sidste ende tjener nogle penge? Ja, det er jo også et super godt spørgsmål, og det er jo en balance. Altså jeg tror, at det som vi gør i vores virksomhed, det er, at vi kigger, hver gang vi laver et nyt initiativ, så prøver vi at lave sådan en return on investment-agtigt. Altså hvad kræver der kapital, og hvad kan vi så forvente at få ud af det? Altså vi kunne godt være profitable. Hvis vi sagde, at vi var tilfredse med Danmark og Sverige, og det var ligesom det, så kunne vi skære ind, sådan så vi lå og måske kunne vokse 10-15% om året. Altså vi kunne stadigvæk have en udviklingsafdeling, en salgsafdeling og en onboarding-afdeling, og så vokse de her 10-12%. Men fordi potentialet er så stort, så vil vi egentlig hellere, for hver eneste gang vi går ind i et nyt marked, nu går vi ind i England, først rigtigt nu, desværre, jamen så kommer det til at koste nogle penge. Så forhåbentlig bliver vi en virksomhed, som kan vokse rigtig meget nu, skal bruge endnu mere kapital, altså hele tiden vil jeg næsten sige, sådan at vi kan investere dem fornuftigt, skabe endnu flere arbejdspladser, og så vokse vores produkt endnu mere. Det er egentlig det, der er strategien. Men hvis der et eller andet skulle slå fejl, altså, så kan vi sadle om relativt hurtigt. Det skal man sådan set heller ikke tage fejl af. Så længe vi har den her recurring revenue model, og vi har en relativt lav churn, så kunne vi som sådan godt være profitabel. Lige et sidste spørgsmål her. Hvad skal vi ligge i, at i 2020, der var der en børsintroduktion, hvor I fik, tror jeg, 2019, cirka 28 millioner, tror jeg det var, I fik tilført, og så her i 2021, der har så også været, der har I så fået et lån, så man kan i hvert fald sige, at I brænder hurtigt de likvider af, som I får ind i selskabet. Hvordan skal vi forholde os til som investorer? Jamen, som Claus sagde, så fortsætter maskinen med de her vækstrater og forhåbentlig højere, så har vi også behov for mere kapital, som er i ansatte primært. Vi skal jo ikke ud og købe en stor fabrik eller noget. Og det vil sige, at ja, vores kapital rækker til et vist tidspunkt, sikkert et andet halvår, sådan cirka det, vi har regnet. Så vi skal ud og finde kapital, hvis væksten skal fortsætte. Ja. Men vi kan altid sadle om. Vi kunne sagtens have fortsat mange flere spørgsmål, men for de her programmer, der har vi en naturlig tidsramme. Så jeg vil sige tak, fordi I kom, og tak til jer, som har kigget med. Og man kan jo sige, at det, der gælder som om investorer, det er at sætte sig ind i de virksomheder, I investerer i. Og vi håber, at denne udsendelse har kunne hjælpe jer lidt på vej med at forstå konsolidater. Tak. Tusind tak.